Yo, what's up? Tak for nomineringen, Andreas. Fordi jeg er dobbelt så swag som Andreas, så vil jeg drikke 2 glas vand. Mm. Okay, jeg skal lige... Åh, det var hårdt, mand. Åh, fuck, der er stadig ikke glas vand mere. Det gik meget hurtigt, end jeg regnede med. Nå, okay. Men jeg har i hvert fald nominering. Jeg har Christian Halborg Svendsen, Christian Halborg Svendsen, og Christian Halborg Svendsen, og Christian Halborg Svendsen. Vi gør det inden for 24 timer, så skyder Christian Halborg Svendsen i en kasse vand.